lidt med. Der er jo nogen, der mister en folkechokolade med. Det er ikke noget godt. Nej, vi skal ikke mere chokolade, men nej, ikke chokolade, så er det bedre herovre. I den gode ende her. Hvor har han gjort af Palle? Han sidder på min side. Han sidder på min side. Ja, hoha da. Det er nu slut, men nu skal der også være lidt til de andre. Ja, du skal lige Tom, væk med dig. Ned. Jeg er lige glad med. Så har vi jo mig. Væk med dig. Rolig. Er du ligeglad? Du er bare for selv. Jeg lægger sulten, hva'? Stop Den ved godt, det er dig, der står for den, Aske. Ja. Ved vi? Den henvender sig. Ham, der sidder fast, hende, hun er fri, de der små, hun er fri. Så det er kun hende, der er, så det små er fri.